Mange tak for det, og så er det Jens Rohde. Jens Rohde sidder igen bag ved dem, fordi han er næstformand. Ms. Geoghegan-Quinn, welcome in the committee. Fru Geoghegan-Quinn, velkommen til udvalget. Det er altid rart at have en indstillet kommissær, der virkelig taler et klart sprog. Har de fået nogle garantier eller tegn fra hr. Barroso, som kunne tyde på, at han vil afsætte flere midler til forskningsområdet i de kommende år? Altså, jeg sætter mit liv på spil her. Hr. Rohde, jeg tror, de vil forstå, at hr. Barroso jo endnu ikke har fået bekræftet sin nye kommission, og derfor er han ikke i en position, hvor han kan give nogen form for garantier vedrørende finans og økonomi. Og alle de ting, tror jeg, først bliver klare, når vi når ind i drøftelserne om de finansielle overslag og budgetterne. Og så, som jeg allerede sagde, så tror jeg ikke, det bliver nemme forhandlinger. Jeg tror, de bliver vanskelige i enhver henseende. Og for mit ansvarsområde, hvis jeg bliver bekræftet, så vil jeg altså få behov for stærk støtte fra deres udvalg for at fastholde, hvad vi har, og måske oven i købet øge det lidt. Men der bliver stor konkurrence om midlerne kommissærerne imellem. Så altså, det direkte svar er nej, hr. Barroso har ikke givet mig nogen løfter vedrørende pengene efter de næste budgetforhandlinger. Og suppleringsspørgsmål. Vi ved jo også, at penge ikke altid kommer i kølvandet på den gode vilje. Så derfor må jeg vende tilbage til deres svar til fru Vassiliou om, at de ikke vil skære ned på nogen af deres områder. Vil det sige, at de ikke vil omprioritere deres portefølje? Eller de ikke vil forhandle om overflytning af midler fra et område til et andet inden for porteføljen? Fordi så kunne de måske lige så godt blive hjemme. Undskyld, hvis jeg gav det indtryk, da jeg svarede fru Rivasi. Men det er klart. Inden for et hvert ansvarsområde er man nødt til indimellem at evaluere, hvad der fungerer, og hvad der måske ikke fungerer så godt, og hvad der er behov for, at man laver ændringer ved. Men det kan vi kun gøre, når vi har fået evalueringen af det, vi har på plads. Og hvis jeg bliver bekræftet, må jeg lave en vurdering af alle aspekter i min portefølje forud for forhandlinger om de finansielle overslag. Og det vil selvfølgelig ske helt åbent og i samarbejde med dette udvalg. Fordi folk her i udvalget ved faktisk væsentligt mere om min portefølje, hvis jeg bliver bekræftet, end jeg gør på nuværende tidspunkt. Fordi jeg har haft kort tid til at sætte mig ind i emnet. De har en meget dybtgående forståelse af de forskellige aspekter i dette område. Og de har også forskellige prioriteter her i udvalget. Så jeg vil være åben over for dem i disse drøftelser. Og jeg vil lytte, således at jeg kan høre, hvad de mener bør laves om, hvordan de skal ændres, og hvordan jeg bør reagere på det.